Hej alle sammen, og velkommen til. Det er nat, det ved jeg godt. Det er der, hvor jeg lige har sat noget lys op. Det er fordi, jeg har en lille samtale til jer. Eller det hedder det jo ikke. Det er bare fordi, jeg har siddet og snakket med en, som hedder Mr. Anders, om mobning. Det var fordi, her for 9 måneder siden, så lavede jeg en mobning-video, hvor jeg fortæller, at det folk skulle lave en videosvar om, hvordan de er blevet mobbet og sådan noget, hvis folk ville det. Eller at folk kunne lave en lille lydfil på deres kanal, eller sende den til mig på e-mail og sådan noget. Fordi så ville jeg tage den, og så ville jeg lægge den ind på en speciel video, som der skulle stå, stop mobning nu. Folk kunne skrive det, eller sige det, stop mobning og bla bla bla. For at gøre opmærksom på, jamen vi gider ikke have mobning på YouTube, eller virkeligheden, eller på Facebook, og så videre, så videre. Fordi mobning, det er ikke sjovt på nogen som helst måde. Jeg har lavet rigtig, rigtig mange mobning-videoer igennem min tid. Og det er rigtig, rigtig svært at lave nye mobning-videoer. Jeg kan godt lide at lave mobning-videoer, fordi så alle mine subscriber, jer som der ser den her video, I kommer til at skrive nogle kommentarer og det, med at fortælle nogle historier med, hvordan I er blevet mobbet, og nogle gange så kan det her også hjælpe dem, som bliver mobbet. Det var sådan, at jeg fandt Mr. Anders som eksempel, og 3 andre, som jeg også blev rigtig, rigtig gode venner for lang, lang tid siden, som jeg ikke lige kan huske nu. Men nogen, som jeg snakkede rigtig, rigtig godt med, på grund af, at vi gik ind i med at snakke om mobning, med hvordan man kunne få det stoppet, og hvordan de har haft det. Så jeg har haft en rigtig, rigtig positiv ting med det. Jeg har altid kunne lide at hjælpe folk så godt som muligt med mobning. Lidt ligesom anmeldelser af YouTube. Jeg vil gerne hjælpe YouTuber med at blive bedre. Og det samme som mobning. Jeg kan godt lide at hjælpe folk, som der er blevet mobbet, fordi jeg selv er blevet mobbet. Altså, en af mine venner på min gamle skole, han blev mobbet så meget, at der var folk, som kastede sten efter ham. Det var virkelig, virkelig grotesk. Altså, så slemt har det så aldrig været med mig. Med mobning, må jeg så sige. Jeg har kendt flere, som der er blevet mobbet, end jeg er blevet mobbet. Fordi jeg har altid holdt mig til, at jeg har siddet på en stol, og så har bare lavet alle være. Fordi jeg har altid været enspænder. Fordi jeg har aldrig kunnet koncentrere mig om andre folk. Jeg har altid leget med små børn, kan man sige. Fordi de har man kunne lege fangeleg og sådan noget, da jeg var 12-13 år, og de var 10 år gamle. Så det har jeg altid bedre lige kunne lide, også fordi de heller ikke havde haft en chance til at mobbe, fordi jeg var større end dem. Så det har været rigtig, rigtig svært for mig, også fordi jeg aldrig har haft nogle rigtige venner på det tidspunkt. Fordi dem, som jeg havde venner, som der var på min alder, de altid mobbede mig. På grund af, at jeg har været den der stille fyr, og jeg har været meget aggressiv, hvis der har været en eller anden speciel, så de var også bange for mig. Så det var heller ikke sjovt. Ingen stolede på mig, og ingen kunne lide mig. Det var rigtig, rigtig irriterende. Derfor lavede jeg så denne her video med, at folk kunne enten skrive stop mobning, og så ville jeg så tage den tekst, og så ville jeg lægge den ind i en speciel video, som jeg ville redigere og sådan noget, og lydfil, hvor der var folk, som så sagde stop mobning, eller fortalte en historie om deres mobningstid noget. Jeg ved godt, det var en rigtig, rigtig svær emne at tage op, fordi der er ikke ret mange mennesker, som vil snakke om deres mobningsperiode. Slet ikke, hvis det skal være offentligt. Det er også derfor, jeg har snakket rigtig, rigtig med mange på Skype og på Steam og sådan med at skrive og snakke med de her ting, med hvad man kunne gøre. Altså, jeg er ikke professionel til det. Altså, jeg snakker kun om mine Men hvad jeg ved af med mobning. Jeg, som sagt, ved jeg ikke så meget om det. Jeg kan godt lide at snakke med folk, og hvis folk er ked af det, sådan, jamen, så prøver jeg på at gøre dem glade igen, så godt jeg kan. Så det kan godt være, at jeg var bedre til det for lang tid siden, fordi det huskede jeg det bedre. Det nu er jeg 26 år nu, og jeg lavede de her mobning-videoer, hvor det jeg snakkede med andre folk, og det var jeg selv 16-17 år, så det er rigtig, rigtig lang tid siden, og jeg ikke er blevet mobbet igennem tiden, og jeg selv udviklet rigtig, rigtig meget, så jeg har ikke den samme viden, som jeg havde dengang. Det lyder dumt, men sådan er det, og man
jeg er måske ikke lige så god til det, som jeg var på et tidspunkt til at snakke med folk om mobning. Men i hvert fald, den her video, den mislykkedes ret grusomt faktisk, fordi inden der var gået 3 uger, inden videoen skulle ud, så var der kun 2, som der havde deltaget med det, og det var jo selvfølgelig rigtig, rigtig glad for. Men det var kun skrift. Og jeg havde også kontaktet nogle store YouTuber, som jeg tænkte, jamen de vil garanteret gerne hjælpe, fordi de går selv ind for stop mobning. Og mange af dem sagde faktisk, jamen det er en fed idé, super fed, jeg vil gerne se på det. Så vent lige en lille øjeblik, og der skete ikke en skid. Og det blev jeg selvfølgelig rigtig, rigtig ked af. Og mange af dem sagde også, jamen jeg har ikke tid til det. Find nogle andre. Altså. Og jeg ved godt, jamen det her, det er jo en typisk YouTuber, som der bare vil gerne have nogle flere subscriber eller flere views til en video. Og en eller anden sted, så synes jeg, det er tavle, fordi det er for en god sag, og det skrev jeg også, det er slet ikke for at få flere views og det, men det er bare for at, jeg ved ikke, om videoen ville hjælpe på nogen som helst, men jeg synes bare, det ville være en sjov video at lave om at stoppe mobning nu. Altså, det var bare min synspunkt på det. Jeg ved ikke, om det var en god idé. En af mine venner, eller mange af mine venner sagde, at det var en fed idé, men jeg ved ikke, om det var en fed idé. Det var slet ikke for at få flere subscriber, eller flere views, eller sådan noget. Jeg ville slå reklamer fra, altså hvis det var pengene, altså det ville jeg gøre fra start af. Men i hvert fald, så var det slet ikke sådan noget der, så jeg fik fuldstændig blanket af med alle mennesker. Og jeg synes selv, at jeg havde forklaret i videoen, at jamen, det var ikke for at få flere subscriber osv. Det kan godt være, at jeg ikke fik sagt det. Men altså, det blev jeg i hvert fald markeret over, og jeg lavede en video med, at det mislykkedes. Altså, der skete ikke en skid. Der var 2 YouTubere, og Lokkeanden, han var endda med i den første video, hvor at, han havde snakket og det. Og jeg havde spurgt ham om, det kan godt være, at du ikke husker det, hvis du ser den her video. Men i hvert fald, jeg havde spurgt ham om, du måske ville hjælpe en lille smule, så dine subscriber kunne se den, så folk måske ville skrive eller sende en lydfil, som sagt. Det skete heller ikke, og det fik jeg bare en spark i løgposen og sagde, nå, fuck dig, det gider vi ikke, vi gider ikke støtte om det her. Så derfor fik jeg en rimelig nedtur over den mobning-video, fordi jeg følte simpelthen, at folk var pisse ligeglade med den. Så derfor stoppede jeg med at lave de her mobning-videoer. Og det synes jeg er rigtig, rigtig irriterende, fordi jeg synes selv, at mobning-videoer er en god ting. Det kan godt være, at de er lidt ligegyldige. Man fortæller en historie, man fortæller sin egen historie ud til folk. Men den historie, den har man hørt 10.000 gange, og man ser simpelthen så mange videoer, det er det samme som spis noget slik fra Tyskland, og man kan lave den 1000 gange, man kan lave 1000 forskellige videoer af det, men der findes kun 10 af dem, som der er rigtig, rigtig sjov og bliver kendt af det. Og det er det samme som mobning video, der er også 10.000 mobning videoer, og der er måske også kun 10, som der bliver kendte. Altså jeg ved ikke, altså man laver en burger, som eksempel burger, og så næste gang er det en cheeseburger, og så næste gang er det med salat og sådan noget, det er en fucking burger. Altså, det gider folk ikke hele tiden at spise. Altså, lad os få noget nyt. Hotdog. Lad os tage en hotdog. Det smager meget, meget bedre. Altså, og det er det samme som mobning video. Man skal lave noget nyt, man skal gøre noget kvalitet-agtigt noget, men det har jeg desværre ikke ressourcen. Jeg har rigtig, rigtig mange idéer til, hvordan man kunne lave en sjov mobning video. Samtidig med, at den skal være seriøs. Men det har jeg bare ikke ressourcerne til. Det er rigtig, rigtig irriterende. Det eneste, jeg kan lave, det er det her. Jeg har lavet en video, hvor det, hvad ved I om mobning, det var faktisk den eneste video, som jeg har lavet sammen med TV Klad for lang, lang tid siden. Hvor jeg lavede faktisk noget specielt. Altså noget, som man ikke har set på YouTube. Det kan godt være, man har set det. Men jeg har i hvert fald ikke set det endnu. Og jeg synes selv, den var rigtig, rigtig godt lavet. Så ja, der er ikke så meget at sige. Tak fordi I så med. Jeg vil blive rigtig, rigtig glad for, hvis I likede videoen, subscribede. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Farvel.